Nu har partierne rokeret rundt på deres kandidater, og vi kan nu gå videre med sidste del af den her valgdebat til Inatsisartut-valget. Der er et spørgsmål fra Messenger, som vi starter med. Dem, der vil selvstændighed med det samme, kan det ikke lige vise, hvordan landet rent økonomisk skal kunne køre rundt, og hvad er det, der skal være baggrunden, og ikke bare sige, at vi har råd til det. Hvordan er det, de har tænkt sig rent faktisk at bære sig ad med det? Når der er nogen, der bliver smidt ud af deres hjem, så bliver børn nogle gange anbragt uden for hjemmet, og et barn kan koste op imod 120.000, og hvis der er 3 børn, så er det 360.000 kroner. Hvorfor er det, at man ikke gør noget for at ordne familieforholdene først? Fordi når der sker sådan noget, så kan en familie gå helt i stykker. Fordi nogle gange, når man bliver smidt ud af en lejlighed, så er det måske kun 20.000 kroner, der er tale om. Og så spørger jeg igen, hvorfor er det, at man ikke gør noget for forældrene? Man snakker hele tiden om at gøre noget for de ældre, og at man respekterer de ældre. Hvor man kan sige, at det er så hårdt at leve nu om dage, at man slet ikke kan få det hele til at løbe rundt, og så er der noget helt galt. Tak til spørgsmålsstilleren. Den første, der er markeret, det er Dasyt Akadosé Jeremiasen. Værsgo. Jo tak, min stemme lyder måske lidt mærkelig. Jeg er snart forkølet, det beklager jeg. Lige siden 79, så har det billigste valgflæsk været at opnå statsdannelse. Og de har sagt til jer lige siden dengang, at vi nok skal opnå det. Og så jeg kom til bevidsthed dengang, og jeg er 39 år nu, 40 år til næste år. Det er nærmest som en ridset CD at høre på det her. Allerede siden dengang, så har folks vilkår været drejet over på følelser, når man snakker om statsdannelse. Hvordan er det, at vi kan gøre noget for vores medborgere, som har det dårligt? Hvordan vil de få det bedre, hvis vi bliver en stat i morgen? Det er jo ikke løsningen. Et land kan ikke opnå statsdannelse, hvis personen ikke kan selv, fordi det er en person, der kan selv, der er baggrunden for det hele. Fordi de unge skal føle indeni, at de gerne vil arbejde for landet. Fordi det er de unge, som i fremtiden skal sikre og bestemme, hvordan det hele skal køre. Hvis vi snakker om det nu, mens skoen klemmer over det hele rundt omkring på hele kysten. Altså forældre, som ikke kan købe noget over for deres børn, og så snakker man om på den anden side, når vi bliver selvstændige, så ordner det hele sig. Det er alt for billigt at sige det på den måde, og sådan har man snakket siden 79, fordi det er os selv, der sidder med ansvaret. Vi er nødt til at kigge os selv i spejlet og sige, vi har et ansvar. Vi kan ikke, hvis vi hele tiden giver andre skylden, så kommer de jo ikke og hjælper os. De kommer ikke og hjælper os og siger, nej, her får I alt den hjælp, som I har brug for. Nej, det starter hos os, og vi er nødt til at starte fra bunden. Man kan ikke bygge et hus fra taget ned, det skal vi huske på. Tak til jer, Dasyt. Det næste, der er markeret, det er Siumut. Værsgo. Ja, tak for spørgsmålet. Det er et meget vigtigt spørgsmål, og jeg synes, at Siumut under den forrige regeringsdannelse har startet i den rigtige retning, og det er, at man har erfaret, at man har været nødt til at starte noget omkring selvstændighedsvejen, eller vejen til selvstændighed. Det ærgede mig i starten af valgdebatten, at der var en hel masse mundhuggeri omkring, hvad man var gået til valg på. Og så er det de gamle slagere. Lad os holde op med de her gamle slagere, og så kigge på fremtiden. Hvordan er det, vil vi gøre brug af vores ressourcer i fremtiden? Når man fjerner BNP, så tjener Danmark en fortjeneste på brugen af Bedufik. Hele verden har behov for vand. Vi har kæmpe ressourcer her i landet.
Og det er noget, som der er meget vigtigt, at vi arbejder sammen om. Og så er jeg også nødt til at sige, at folks vilkår lige nu, som man har arbejdet på politisk rent i 15 år, der er det af den grund, at man kun laver udvikling i Nuuk og glemmer resten af Grønland, glemmer Sydgrønland, og så bliver folk tabt rent erhvervsmæssigt på jobs, fordi de bliver glemt, og vi er nødt til at være mere ligeværdige her i landet, og at der skal være en lige politik i hele landet. Tak, og de næste, der er mulighed for at svare, det er Nalerak. Værsgo. Det her med selvstændighed og statsdannelse, det er ikke noget, vi går til valg på bare for sjov. Vi går oprigtigt op i det, fordi I har nok alle sammen hørt om paragraf 21, som skal aktiveres. Når den bliver aktiveret, så er det, at man skal begynde at indgå aftale med Danmark. Og under de forhandlinger, så skal man blive enige om, i hvor mange år Danmark stadig skal give bloktilskud. Efter at vi har opnået selvstændighed, altså efter vi er blevet en selvstændig stat, skal det for eksempel være 10 eller 15 år efter vi er blevet en stat, at de midlertidigt skal betale bloktilskud, og så derudover så giver vi en hel masse fisk til EU. Hvis vi selv begynder at producere på dem, hvis vi selv begynder at fiske dem, så får vi selvfølgelig nogle kæmpestore indtægter på dem, og der er rigtig mange grønlændere, som vil kunne ernære sig ved fiskeri, og så også turismeområdet. Altså, jeg tror fuldt og fast på, at når jeg har 1,6 millioner følgere, så hører jeg hver dag, at der er nogle medverdensborgere, som siger, at jeg vil gerne rejse til Grønland på et eller andet tidspunkt, før jeg dør. Og det er så meget bevågenhed, der er omkring Grønland. Og det her råstofområde, det er selvfølgelig os, der skal tjene hver en krone fra indtægterne af råstofområdet. Og så med hensyn til forældre, og ja, det er rigtigt, vi har været en koloni, og vi er nødt til at snakke i dybden om, hvilke effekter og påvirkninger vi har haft på grund af vores koloniale fortid. For eksempel med hensyn til spiralsagen, hvor meget vi er blevet påvirket af det, hvorfor folk bliver alkoholikere, hvorfor de har andet misbrug, hvorfor de begår selvmord. Og det er som følge af kolonitiden. Alle sådan nogle ting er vi nødt til at snakke om åbent. Og så for eksempel og på skolerne er man nødt til at snakke om, for eksempel hvilke effekter kolonitiden har haft i nutiden. Og næste, der er mulighed for at svare. Hvem er det? Der er ingen, der er markeret, så jeg starter fra den anden ende. Inuit Ataqatigiit, værsgo. Ja, for IA synes vi, det er meget vigtigt, at der er rigtig mange blandt os, som ikke kan arbejde, og det er ikke andre folkefærds skyld. Og vi mangler en hel masse arbejdskraft, og det er ikke andre landes skyld. Vi er nødt til at kigge indad, for hvis vi skal løse opgaven ordentligt. Og jeg synes også, det er meget vigtigt, at dengang I stemte for selvstændighedsloven, så stemte I om, hvordan man kunne opnå statsdannelse. Det er ikke sådan, at vi skal lade det hele gå i opløsning og gå på knæ foran USA. Vi prøver at opnå selvstændighed på den rigtige måde via lovgivningen og udvikle menneskerettighederne, og rent økonomisk lige nu, så er vi i en meget spændende situation, fordi der er så meget fokus på Grønland. Vi kan ikke bare sidde og have ondt af os selv og sige, at danskerne gør sådan, vi vil gerne det her. Det er fordi, vi skal arbejde. Vi på Inuit Ataqatigiit går på valg på, at vi ved, hvad der skal til, fordi vi ved, hvordan det går, hvis vi ikke løser opgaven og bare kigger på følelserne hele tiden. Hvis vi skal opnå statsdannelse, så er vi nødt til at samarbejde alle sammen. Og det skal Nalerak også forstå, at man er nødt til at kunne indgå samarbejdsaftaler, hvis man skal opnå selvstændighed. Man skal ikke gå enegang hele tiden. Altså, der er fremgang i det hele. Der er måske grønlandske kabinepersonale hele tiden nu. Men der skal også være nogle grønlændere, som
kan føre an, som ikke har ondt af sig selv, som føler, at de kan, og det er Grønlands fremtid, som skal sørge for, at vi kan, og at vi ikke har behov for at søge hjælp hos andre. Vi kan selv sørge for, at vi bliver beskyttet rent lovgivningsmæssigt, og det har andre tidligere politikere også sørget for. Jeg har ikke nogen bekymringer for at leve i det her land og lede landet rent politisk. Tak til Inuit Ataqatigiit. De næste, der får mulighed for at svare, det er demokraterne. Værsgo. Tak, og også tak for spørgsmålet. For det første, så hører vi, at der bliver sagt, at vi skal tage udgangspunkt i os selv, og at vi skal kigge indad. Ja, hvis vi kigger indad, så er det historisk første gang, vi kan se, at rent styrelsesmæssigt, at her i Sydgrønland, det er første gang i historien, at man har sat socialområdet hos kommunen. Er det ansvarligt? Man skal nødt til at sætte spørgsmålstegn ved de mange mennesker, der taler om her, hvor det kører ansvarsløst. Altså det er den service, de har fået, hvor det kører ansvarsløst. Det er der, hvor vi er stået. Og så skal man ikke vende det over i følelser og sige, vi kan sagtens. Men vi er nødt til at kigge på, fordi vi har haft så meget råd til det. Altså så er der 12 millioner, som man mister til personer, der ellers kunne have været i arbejde, uden at få dem ud i reelt arbejde, hvor de bare har lov til at sidde hjemme. Og så har vi også haft råd til, at IA har stillet forslag om, at vi uden at stille krav kan give 10 millioner kroner til 4 personer. Hvad er det så for en prioritering, der er tale om, hvis vi skal vælge vores børn til at opnå selvstændighed, men ikke hvis vi skal give dem mulighed for at arbejde selvstændigt? Det er det, vi tilbyder i demokraterne, at man er nødt til at have fuld fokus på det her. Og det er ærgerligt, at man først finder ud af det her nu, fordi det er jo ellers den vej, vi skulle være gået. Tænk, hvis vi havde opnået aftaler om det her i sidste valgperiode, så ville forholdene måske ikke have været dårlige, som de er i dag, hvor man på socialområdet i Sydgrønland er blevet fuldstændig ødelagt. Tak til demokraterne. De sidste, der har mulighed for at svare, det er Rutlaq. Værsgo. Jo, tak. Og tak til det, der bliver stillet spørgsmål om. Det, der bliver spurgt om det her, altså i forhold til, hvordan vi skal finansiere det hele. Altså på finansloven, så har vi 5,7 milliarder, som vi får fra Danmark. Når man tænker på fisk alene, så køber Royal for 2,7, altså hvor det bliver sendt til Danmark. Og så fra Danmark bliver det solgt videre til udlandet for over 18 milliarder. Og så Amerika, de betaler for leje af Bedofik, der betaler det cirka 26 milliarder. Og i Gengelfløsår, så er det cirka 6,0 milliarder. Altså, når vi snakker om alle de her mange penge, og så derudover mulighed for andre indtægter, så kan man sælge andre landets ressourcer. Og så vil jeg også gerne lige nævne, at det er meget ærgerligt, at da man snakkede om socialen, så var det pludselig en hel masse mennesker, som ikke længere kunne arbejde. Og nu er vi så nået dertil i dag, at der er rigtig mange, der går på socialen. Meget kort. Tak. Jo, ikke også? Nu her i landet, bare som eksempel, Narsaq, hvor jeg kommer fra. Jeg har ellers boet i Rasemeus tidligere, men Narsaq, hvor jeg bor nu, har siden 2015 indtil afslutningen af 23, så er der folk, der er flyttet, fordi de ikke vil bo der. Hvorfor? Det er fordi, de bliver lukket ude fra jobs, og at man vil ikke åbne op for andre jobs.
og den nuværende regering af koalition. Hvor mange jobs har de skabt i Sydgrønland? Der er rigtig mange af naalakkersuisut, som ellers kommer fra Sydgrønland. Tak til Rusland. Nu er det tid til spørgsmål fra salen. Frederisko Frederik. Det næste bliver Margrethe Tilløsen, som vedrører grønlandske sprog, uddannelse og læring af grønlandske sprog. Det grønlandske sprog er det centrale i Grønland, og vi benytter vores sprog på en forkert vis på mange måder. Det er på tide, at man lærer grønlandsk ordentligt i skoler og andre uddannelser, hvor vi prioriterer Grønland som det allerførste, så vi benytter den ordentligt. Skal man måske arbejde med den som et fag i skolen og prioritere den mere? Og man kan jo hente det gamle skrift i biblioteker og kigge på roden af de forskellige betydninger. Og det kan man ikke engang finde ud af i dag. Og jeg prioriterer det grønlandske sprog som en del af uddannelsen, fordi vi kan ikke gøre os selvstændige, hvis vi ikke engang kan bruge vores eget sprog. Tak til spørgsmål. Det første, der markerer sig til at besvare, det er Nalerak. Margrethe, tak for spørgsmålet. Du har fuldstændig ret i, at vi ikke kan være selvstændige, hvis vi ikke kan prioritere grønlandsk. Vi prioriterer grønlandsk og regionsaccents i Grønland, dialekter i Grønland. Vi skal prioritere grønlandsk og dernæst engelsk i skolen. Vi skal på baggrund og udgangspunkt af grønlandsk og kultur videreudvikles. Alt det, der foregår i det offentlige, bliver først skrevet til dansk og bliver dernæst oversat til grønlandsk. Alt reglementer, love og skilte og alt muligt bliver først skrevet på dansk og derefter oversat til grønlandsk. Og det er noget, det kan vi ikke bare acceptere, fordi vi skal jo gå ud fra os selv. Vi skal jo også selv skrive vores egne love med vores eget sprog, så tusind tak for den spørgsmål, for vi skal selvfølgelig igangsætte gå ud fra det grønlandske sprog som det første i alle mulige områder. Det næste, der markerer sig, det er Atassut. Værsgo. Ja, tak for spørgsmålet. Og hvis man ikke har foreslået det i Inatsisartut, så kan man tænke, om man prioriterer det eller ej. Men det vi bliver nødt til at drøfte, om vi skal prioritere engelsk frem for dansk eller ej. Vi vil selvfølgelig prioritere grønlandsk allerhøjst for evigt, fordi vores sprog er en del af vores identitet. Fordi vi er langt stærkere, hvis vi har vores eget sprog. Bare også til hverdag og også til handel. Nu er der jo også nogle udfordringer med brugen af sprog, og ikke alene i det skriftlige, men også i hverdagssprog. Alene Damasa og Damamik, altså alle på grønlandsk. Det kan vi ikke engang skelne.
Vi har ikke mistet vores sprog, derfor at vi skal bevare vores sprog. Vores forfædre havde udfordringer ved, at det nærmest mistede deres sprog, men heldigvis havde vi dem, og vi skal nok arbejde på det. Vi skal selvfølgelig også benytte sproget ordentligt. Hvad er det for nogle begreber, man bruger i fangerområdet, for fangerkulturerne? Det er sådan noget, man ikke ved nok af. Og det er derfor det enkelte ord og begreber, som vi skal lære. Vi skal have viljen. Hvis vi siger, at vi har viljen til selvstændighed, men så bliver vi også nødt til at også lære vores eget sprog. Det næste bliver Siumut. Værsgo. Tusind tak for spørgsmålet. Jeg synes, det er yderst vigtigt inden for disse emner, at alle områder skal løfte i flok. Lærerorganisationen i MAK siger, at det er meget vigtigt, at man lærer barnet med ét sprog, altså grønlandsk sprog, så det har et grundlag, og i stedet for at forvirre dem med en hel masse andre sprog. Det sådanne forslag eller opfordringer er noget, som alle sammen skal være sammen om og arbejde sammen om. Der skal være en grundig fundament i sproget, og det er noget, som kan også give styrke, også at lære andre sprog, hvis man har et solidt fundament. Og det hænger jo alle sammen hele vejen fra børnehaven til udførelse af uddannelsen, og der skal være nogle begreber inden for juridiske og økonomiske områder, som vi skal have nogle ord for. Og så vi siger velkommen og byder velkommen til alt det, der er af disse idéer, og især inden for de største indtægtskilder som fiskeri, og det er noget, vi skal have uddannelse om, som skal også være på Grønland, så det er derfor, vi stiller op fra Siumut omkring disse ting. Det næste bliver demokraterne. Tak for spørgsmålet. Meget vigtigt spørgsmål. Vi synes, det er vigtigt fra demokraterne at kigge på, at halvdelen ikke går videre fra folkeskolen. Folkeskolereformen skal vi kigge yderligere på, og der er nogle lærere, der er overbebyrdede, fordi der er så mange opgaver. Vi er enige i, at når barnet går i gang med folkeskolen, begynder med en hel masse forskellige fag, og i stedet for en hel masse sprog, så skal vi starte med det grønlandske. Vi skal også sikre, at barnet har det rette vilkår og er i tryk. Hvis vi bare giver overbebyrder barnet, så ender det bare galt. Og med disse ord, så skal jeg også understrege, at sprog er et værktøj for at have samarbejde med andre lande i fremtiden, og det skal vi også fokusere på. Hvis man har flere sprog, så giver det også flere muligheder i handel og i uddannelsen, og det skaber værdi i Grønland. Så det er meget vigtigt, at man i starten i folkeskolen skal have barnet i centrum og skabe gode rammer, og hvor vi prioriterer det grønlandske sprog. Vi skal ikke starte med det danske sprog, og hvor det engelske florerer i Grønland, det skal vi også huske. Vi skal også give vores børn muligheder i fremtiden til en uddannelse i udlandet, så også det kan komme tilbage til Grønland. Det vil vi gerne være med til at sikre.
Det næste bliver Rullaq. Værsgo. Tak for spørgsmålet. Vi er fra Rullaq. Er vores politik, at man benytter det grønlandske sprog i landet. Vi har et politik, der siger, at vi skal prioritere det grønlandske. Det står i loven. Hvorfor er det så, at man ikke bruger det? Hvorfor er det, at man er organiseret på den måde? Og endda så dårligt. Så jeg synes, at det er politikerne, der skal kigge indad og se på deres fejltagelser, som er uacceptable nu. Der er en masse unge, der er fraflyttet. Det skyldes af dårlig styring. Så vi stiller derfor fra Rullaq til at sikre, at vi får det unge i arbejde, fordi vi har behov for dem. Det er derfor, at vi stiller op, inden vi bliver alt for gamle. Tak til Rullaq, og det næste bliver Inuit Ataqatigiit til at besvare. Værsgo. Tak, Margrethe, tak for spørgsmålet. Da jeg begyndte i skole, var det prioriteret, at jeg skulle tale dansk. Helt fra folkeskolen og her i GU, så var det vigtigt for mig, at jeg skulle forstå grønlandsk, så jeg kunne tage mig uddannelse. Da jeg også i sundhedsuddannelsen, så foregik alt på dansk. Så kan jeg godt forstå dig, at selvom jeg til dagligdagen bruger det grønlandske, så kan jeg sige, at jeg er bedre til dansk. Men så jeg er enig i, at man i skolen har alt for få fag på grønlandsk. Og i boghandleren er der alt for få bøger på grønlandsk. Så derfor skal vi i folkeskolen have flere lærebøger på grønlandsk, og vi skal have nogle flere grønlandske forfattere til at udarbejde disse lærebøger. Ja, tak. Det sidste spørgsmål herfra bliver for nu mulighed. Frederik, værsgo. Den næste, der skulle spørge, var ellers Connie. Er hun her? Hun er vist gået. Så er det Sofie Ngor Christiansen, der har mulighed for at stille sit spørgsmål. Tak for muligheden for at stille et spørgsmål. Mit spørgsmål handler om afkolonisering. Jeg har gået så meget, så jeg skal lige få pusten. Fra vi blev en koloni indtil nu, så har vi mistet meget kropsligt og åndeligt. Og det handler ikke om at have ondt af sig selv, men det handler om vores historie. Og historien, hvis vi skal forstå, hvordan vi har det i dag, så må man se på, hvad der er sket forud. Som et selvstændigt samfund, som har haft respekt for sig selv, så overgik vi til at være under et andet folk. Hvis vi skal vende op og ned, hvis vi skal vende om på det, så må vi som samfund forstå, hvad det er for nogle negative effekter, vi har på grund af koloniseringen og kolonitiden. Og så vil jeg gerne spørge, hvem vil gerne have oprigtigt fokus på den her afkoloniseringsproces? I folkeskolen, i selvstyret kommunerne,
Vi har alle sammen behov for en dyb forståelse for det her, og det er først, når vi opnår den forståelse, at vi kan gå stærke videre som et samfund. Hvem vil gerne påtage sig den opgave reelt? Tak. Tak for spørgsmålet, og den første, der er markeret, det er Siumut. Værsgo. Tak, Sofinger, for dit spørgsmål. Det er meget vigtigt, det du spørger om, fordi det handler om alle i Grønland. Ikke kun grønlænderne, men også de danskere, der har levet her. Så det er alt det her relation til alle sammen. Det er en af vores vigtigste opgaver. Og det er ikke sådan, at når man stiller op til Inatsisartut, at man så kun skal have fokus på de ældre eller en anden ting. Hvis man vil stille op, så skal man vide, hvem man er, hvilken uddannelsesmulighed der er, og hvilke behov der er for at rette op på ting. Og det er meget vigtigt, at jeg er nødt til at sige. Man skal være helt klar over, at hvis jeg ikke kommer ind, så er det nogle af de ting, som jeg har meget fokus på, fordi vi ved godt i dag, at vi er blevet så ødelagte. Vi har vold, der er overgreb mod børn, der er misbrug af alkohol og stoffer. De ting har vi pådraget os, og det er også derfor, vi går så meget i clinch med hinanden, og derfor jeg sagde det var derfor, jeg sagde i går, at hvis vi kigger på fremtiden, og med udgangspunkt i lyst til at samarbejde, også rent politisk, så vil borgerne også begynde at opføre sig på den måde. Og det er også der, vi har behov for behandling, således at vi kan kunne påpege eller pege på vores problemer, for eksempel overgreb mod børn, fordi det går videre. Desværre er der rigtig mange mænd og kvinder, som ikke er kommet over det, og der er ikke nogen hjælp til dem, men det er ikke kun dem, der bliver ramt, det er hele familien, der bliver ramt. Derfor er det meget vigtigt, at man ved det i hjertet, når man skal arbejde politisk. Den næste, der har mulighed for at svare, det er Naderak. Værsgo. Tak for dit spørgsmål, Sofinger. Det her spørgsmål, det synes jeg er det vigtigste, der er blevet stillet her i aften. Og fordi det er fuldstændig vigtigt, hvis vi skal frem, hvis vi skal være et sundt samfund og stole på os selv, og være stolte af os selv. Hvis vi skal leve på den måde, så er det nødvendigt at forstå, hvorfor vi har mistet alle de her ting. Under vores kolonitid, så fik vi altid at vide, at vi var ingenting. Vi kunne ikke selv. Hvis vi ikke kunne dansk, så var vi ingenting. Hvor mange har man ikke desværre her i landet begået selvmord, fordi de ikke kunne dansk, fordi de anså sig selv som mindreværdige. Ja, det er fuldstændig nødvendigt, at vi alle sammen her i landet åbent, og så også ser på, hvordan man har gjort i andre tidligere kolonier, for at se, hvordan vi kan udvikle os som samfund. Vi ved godt, at vi selv udvikler os personligt, når vi finder roden af vores problemer og forstår, hvor det kommer fra. Så er det, at vi som folk begynder at udvikle os. Og så i fremtiden glæder jeg mig rigtig meget over, når vi opnår selvstændighed og opnår statsdannelse, når vi bliver meget mere stolte og kan løfte hinanden og i flok meget bedre, og ikke længere lever i undertrykkelse. Den næste, der skal svare, det er Akadusé Jeremiasen fra Inatsisartut. Værsgo. Jo, tak for spørgsmålet. I Inatsisartut-samlingen i 2022, så har vi fra Inatsisartut taget et forslag op omkring de ting, der vi har oplevet under kolonitiden, som vi har sorg i sjælen af. Og det har vi taget op, fordi vi mener, at vi er gået på grund nu, og vi prøver at se på de her ting, uden at se på fremtiden. Ja, vi er nødt til at kunne snakke om det. Men hvis vi vil snakke om det, så skal vi ikke give andre skylden først. Hvis vi kan kigge indad, så kan vi begynde at snakke om vores problemer. Men hvis vi tager udgangspunkt i at give andre skylden, så kan
debatten ikke ske med udgangspunkt i os. Vi er nødt til at kunne erkende, at den situation, som vi er nået i, de ting, der er sket under kolonitiden, dem, der er født under kolonitiden, de har nogle andre oplevelser, end vi har. Og vi er nødt til at kunne snakke med det som udgangspunkt, hvor vi sidder ned, og så ikke dømme den modpart, som vi har, hvis de har en anden mening, fordi der er mennesker, hvor vi retter på dem, hvis de har en anden mening. For eksempel fra Adashuts side, så har vi en mening, som er helt anden end andre partiers meninger omkring selvstændighed, men det er ikke fordi, vi ikke støtter op og bakker op om vores medmennesker og vores medgrønlændere, fordi vi vil også gerne snakke om effekterne af kolonitiden, omkring de forskellige ting, som danskerne har gjort, som vi ikke kan acceptere. Og vi holder fast i at samarbejde om, at danskerne skal kunne tage ansvar for det og sige, hej, I er altså også nødt til at tage ansvar for det her. I har lagt spiraler op i folk. I har bortført vores børn. Men det er altså også nogle ting, som landsrådet har godkendt. Så noget af ansvaret ligger hos os. Vi kan ikke blive ved med at give skylden videre til andre. Vi er nødt til at kigge på os selv og snakke om alle de her ting. Tak. Og den næste er der mulighed for at svare. Det er demokraterne. Værsgo. Jo, tak. Også tak, Sofie Ngor, for dit meget vigtige spørgsmål. Det er utvivlsomt sådan, at i løbet af rigsfællesskabets gang, så er der sket en hel masse forfærdelige ting. Folk har fået sår i sjælen, der er blevet lagt spiraler op, børn er blevet bortført og en hel masse andre ting. Men hvis vi skal videre som samfund, uanset om vi bliver selvstændige, eller om man vælger at være i samhørsforhold med Danmark, så er vi nødt til at få afklaret de her ting. Men så vil jeg også gerne sige, at jeg kan ikke acceptere, at man bruger det her som våben for at bruge alle de her vores medmennesker, som har begået selvmord. Det vil jeg ikke have, at man bruger dem som redskab i det her. Vi er nødt til at bruge vores fornuft og sige, at der er blevet begået en uret imod os, og det skal vi så bruge. Vi skal ikke sige, at det er fordi, vi har været en del af rigsfællesskabet, at fordi vi har været en koloni, at vi begår selvmord nu. Altså, det er ikke derfor. Vi er nødt til at snakke om det her anderledes. Der er selvfølgelig nogle ting, der skal afklares, hvis de skal afklares i forbindelse med, at vi er i rigsfællesskabet. Men vi skal ikke tabe nogen i svinget, fordi det her det er noget, vi skal opnå i fællesskab. Tak. Den næste, der er mulighed for at svare, det er Rutlup. Værsgo. Er det os? Jo, tak for dit spørgsmål, Sofie Ngor. De har fjernet en hel masse af vores ordforråd og en hel masse andre ting. De har fjernet vores identitet i stor stil. Hvorfor? Vi ved, at der var rigtig mange kvinder, og vi ved, hvad der er sket dem. Vi ved, at der er rigtig mange, der ellers skulle være født, som er blevet udryddet. Hvorfor? Jeg synes, at når man tænker på alle de her ting, når man tænker, vi er nødt til at arbejde efter Grønlands tankegang her i landet, fordi den måde, hvis vi ikke bruger den grønlandske tankegang, så ved vi godt, hvilken fremtid vi går i møde. Selv nu kan man se, at vi grønlændere ikke længere kan spise vores egen mad, fordi man har fjernet vores identitet ved at lave en hel masse begrænsninger. Helt op fra Nordgrønland og til den anden ende af landet, så er vi blevet frataget vores identitet, således at vi ikke engang længere kan spise vores egen mad. Og fra den sydligste spids af landet til den nordligste af Østgrønland, så har man fjernet vores identitet. Og hvem er det, der har gjort det? Hvem er det, der skal rette op på det her? Det er
den politiske, der skal gøre det. Og det er derfor, vi stiller op på Qutlaqs side, fordi vi er fuldstændig trætte af den måde, vi bliver behandlet her i landet. Men jeg vil gerne opfordre de unge til at deltage i at arbejde for landet. Tak. Tak til Qutlaq. Og det sidste, der er mulighed for at svare, det er Inuit Ataqatigiit. Værsgo. Ja, for det første, hvis vi skal være førende rent politisk, så er der vores formand her, som har samlet samtlige partier, og som kommer til at indlede meget skrappe aftaler med Danmark, fordi vi kan ikke acceptere, at vi er blevet behandlet dårligt, og blevet behandlet dårligt mange gange. Det er noget, der skal bearbejdes politisk. Man er nødt til at genbehandle selvstyreloven. Hvorfor? Fordi at råstoffer, som har udgangspunkt i Grønland, og som er vores største mulige indtægtskilde, hvis man skal have fokus på det, uanset om det er i forbindelse med samarbejde med andre lande, eller forskning eller andet, så skal det være til fordel for os. Det er ikke noget, som bare skal tages af andre. Og derfor er det også meget, meget vigtigt, at efter valget, at man skal have nogle politiske ledere, som kan indgå aftaler med andre lande. Hvis ikke vi gør det, så vil der opstå stor splittelse. Fordi hvem ønsker, at vi oplever sult her i landet? Vi skal alle sammen samarbejde. Vi skal nok snakke om følelser, og man kan også snakke om en hel masse andre ting, uden at naalakkersuisut nødvendigvis peger på det, fordi vi bor jo i fællesskaber i byerne og i bygderne, og har mulighed for at snakke om de ting. Men det vigtigste er, at landets førende ledere er nødt til at tage til Danmark og sige, man kan ikke acceptere de her forhold. Og danskerne skal ikke prøve at redde sig i land og prøve at gemme det hele og det ene og det andet. De har så mange ting efterhånden at undskylde for, at det er en af deres vigtigste politiske opgaver fra EA's side, så står vi ikke tilbage for at påpege de her ting, men Grønland har behov for et stærkt politisk lederskab, og det vil vi gerne arbejde for fra EA's side. Tak til Inuit Ataqatigiit. Samtlige partier har nu 1 minut til at slutte af. Runde af. Tiden går meget hurtigt. Vi startede fra den ene ende den her gang, og nu starter vi fra den modsatte side. Minuttet starter nu. Tak, kære vælgere. Vi har nu mulighed til at ændre på tingene. I de seneste mange år har vi kørt på en metode, som er rustet nu. Vi bliver nødt til at ændre på det. Vi kan ikke bare trylle, og det er ikke en mulighed længere. Vi skal skabe en udvikling i erhvervet. Vi skal skabe stærke personer. Vi skal sikre tryghed og gode rammer for børnene og skabe et land, hvor det er attraktivt at leve i. Vi skal også kunne leve, når vi bliver ældre, i det smukke land, vi har. Hvis vi ikke har viljen eller ånden til at kunne udvikle, så kan vi ikke selv. Men vi tror på, at vi kan selv. Vi kan påtage os ansvaret til det. Husk nu på demokraterne den 11. marts. Så har vi Qutlaq. Værsgo. Kære vælgere og førstegangsvælgere, vi vil gerne skabe et samfund, et veluddannet samfund, som er tilpasset til dem selv, som har en for økonomi, juridiske, sociale, sundhed, som udvikler landet og servicerer landet.
Det vi skal udvikle, det er et land med det reneste luft, som er et klædeligt hjem og lykkeligt hjem for hele samfundet. Så husk på Qutluq, når du skal vælge den 11. marts. Det næste bliver Naleraq. Værsgo. Kære medgrønlændere, jeg er så stolt af jer. Vi er rollemodeller som et samfund. Selvom vi har gået igennem så meget, men stadigvæk har vi nogle kræfter og finder udveje. Børn og familier og medgrønlændere for at beskytte dem alle sammen. Vi er ikke i tvivl i Naleraq. Vi kan opnå rigtig, rigtig meget og danne os et stat, hvor vi styrer vores land af os helt eget selv. På udgangspunkt af os selv. Det kender ikke os. Det skal ikke styre os. Hvem kan? Det kan vi. Så frem I vil gøre noget forskel. Gør en forskel, så vælg på Naleraq. Adasut nu. Vi stiller op fra Adasut med 20 unge. Jeg kommer fra Qaqortoq. Min formand kommer fra Ilulissat. Men vi er meget glade for fra Adasuts side, at vi selvfølgelig også prioriterer det selvstændige. Men i det her debat blev det nævnt rigtig mange gange, at vi skal forny selvstyreloven. Vi stiller gerne op fra Adasut for at servicere Sydgrønland, mit hjemby. Unge fra det højre blok stiller op til et land, hvor igen rigtig mange år bliver styret af det røde blok. Men så siger vi, så Orakat. Selvfølgelig. Og dernæst så har vi Inuit Ataqatigiit. Hvis vi skal have nogle gode rammer til samfundet, for at sikre det, så har vi rykket nogle økonomier i vores skattereform og sikret bedre økonomi til de ældre. Vi står helt klart fra IA og fortsætter arbejdet, hvor i de grønlandske selskaber vil prioritere det lokale forhold og igennem samarbejde, hvor man laver et forlig på tværs af alle partier, skal sikre gode indtægter og erhvervsudvikling. Vi ved godt, at vi skal overgå nogle ansvarsområder over til kommuner, så kommunerne selv kan arbejde selv med deres områder. Vi er også nogle nye kandidater fra IA, og jeg synes, at vi skal give en hånd til de nye unge fra IA. Og det sidste bliver Siumut. Værsgo. Kære medgrønlændere, som er her og os alle sager, tusind tak for i aften. For 48 år siden blev Siumut dannet her i byen under udviklingen af hele Grønland. Så har Siumut været en del af det forskellige store skridt, der er blevet taget, og det vil vi også være en del af i den kommende selvstændigheds- og statsdannelsesarbejde. Siumut har altid været med i det seneste store skridt, der er blevet taget. Nu er vi i gang med at færdiggøre lufthavnsvejene, og derefter skal vi arbejde med vejene mellem byerne, så at vi har et godt fundament for at udvikle
et godt samfund og et godt infrastruktur. Ord kan ikke erstatte af det ting, vi gør. Hermed skal vi til at afslutte vores udsendelse fra KNR af valgdebatten. Tusind tak for kandidaterne og publikum og seere. Tusind tak.